Hvordan kan man genbruge eller rette i sine indtastninger? Jeg vil vise, hvordan man kan indtaste det her regneudtryk, og så bagefter gå ind og ændre femtallet til et syvtal. Så vi taster lige 1,22 gange 5 minus 3,5. Gange 5 minus 3,5. Enter. Så har vi regnet det ud. Og nu vil vi gerne ændre femtallet her til et syvtal. Så jeg går med piltasten, går jeg op to gange, til jeg har markeret beregningen her, og trykker Enter for at få den ned på indtastningslinjen. Og så kan jeg med piltasterne gå hen til femtallet, og så skrive 7 i stedet for. Sådan. Og Enter. Så har jeg ændret det. Så lad os prøve at se at ændre syvtallet til 0,55. Så jeg går op igen til regneudtrykket her. Trykker Enter, så kommer det ned på indtastningslinjen. Og så går jeg tilbage i indtastningen til 7. Og der skulle så stå 0,55, og det kræver jo lidt flere cifre, end der står her. Så derfor så, jeg kan starte med lige at trykke 0. Så har jeg overskrevet syvtallet, og nu skal jeg så indsætte. Hvis jeg bare skriver 0,55 her, så overskriver jeg det, der står bagefter. Det vil jeg jo ikke. Så jeg trykker second, insert, fordi der står insert herover over delete-tasten, så derfor skal jeg tage second-tasten tastet trykket. Og så trykker jeg på komma 5. Og så er jeg færdig og trykker Enter. Sådan. Så når jeg skal indsætte flere cifre, så skal jeg altså bruge Insert. Så lad os prøve det omvendte, at nu vil jeg gerne slette nogle cifre, og fordi jeg vil ændre 0,55 til 1,4. Så jeg går op igen i udtrykket og hiver det ned på indtastningslinjen. Og så går jeg ind, og jeg skulle ændre det til 1,4, så jeg skriver 1,4, og så er der stadigvæk et siffer der, det der femtal, det skal væk. Men der trykker jeg bare på delete-tasten, sådan, og enter. Så man kan altså genbruge sine indtastninger ved at hente udtrykket ned på beregningslinjen igen, og med piltasterne gå hen og overskrive, indsætte eller fjerne nogle decimaler.